mix sådan turnering. Det var for at sige det, ikke? Jeg er den bedste på holdet, ikke? Normalt, ja, det havde jeg nok. Jeg spillede aflevering, ikke? Så. Ja. Nå, Ludvig, kommer du til Joints fest i dag? Nej, jeg gider ikke. Jamen, jeg gider ikke. Men så 2-2. Hvids forsvarer. Ludvig. Marius. I angreb. Ludvig, du dribler op ad banen. Spiller til mig. Jeg skyder. Ja, lad os sige det. Ludvig! Ludvig! Spil! Nej, hey, lad være. Hey, stop. Hey, mine noter. Idiot, jeg ved, Hey, se. Hey. Drenge, stop nu. Hej, Ludvig. Hvad laver du her? Har jeg slettet alle dine noter? Ja. Jeg kan godt hjælpe. Jeg har også nogle noter. De er ikke så gode til dine, men stadig. Nej, Hvad siger du? Ja. Hey, Ludvig, hvor er du henne? Vi skal lave gruppematematik. Vil du være sammenstående? Nej. Jo, det vil jeg faktisk gerne. Pinligt. Ikke ligesom at på landbukserne, vel? Dude. Vil du have de der noter, eller hvad? Hvis du lægger dit nummer i land,